Man skal stemme for mig, fordi jeg er en politiker, man kan stole på. Og jeg er en politiker, som ikke er bange for at sige min mening. Og jeg er også en politiker, som når jeg så har lavet en fejl, ikke er bange for at rette den igen. Jeg skal nok stå op til de tester, der måtte være. Men jeg elsker allerede. Når jeg tager på ferie om sommeren, nu får jeg helt gås ud, men når jeg tager på ferie om sommeren, og når jeg kommer hjem så kan jeg bare se, hvor meget jeg kan lide allerede, og hvordan vejene, altså det virker helt mærkeligt, men når vejene er, er ryddet, og man kommer hjem til dejlig allerede igen. Så øh, hvis man vil stemme på en lokal øh, lokalpolitiker, som elsker at bo og leve i allerede, så er det mig.